Så er vi klar. Nyt på bund fra Malmsten. Krabby the Crab. Og Torben og jeg, vi har nok 10 tommelfingre. Så nu vil vi prøve at vise, hvordan man samler et Malmsten-produkt. Og det er forholdsvis simpelt, vil jeg sige. Prøv at svare ned, Henning. Nå, det var lækkert. Så vi siger, at vi ikke bruger den her. Jamen, prøv at se, du lukker den allerede til dig. Nej, du gør det ikke. Krabbekønnen skal sidde der. Så er det synes ikke særlig kvikt, du ikke? Hvad, har du forstået princippet i det nye produkt? Nej, jeg er faktisk lidt... Det kan bevæge sig. Det er det, der er sjovt. Børnene kan lege med den og sige, hej hej. Hej hej. Der ligger der 2 bagved dig, din. Ja. Der skal være 5 af dem her. Ja. Så vi mangler 1 kort. Jeg kan lave ingen fejl. Så bare fordi den her ser ret kort ud. Så lige umiddelbart. Så ser den her kortere ud egentlig. Har I tjekket brugsanvisningen? Krabby the Crab. Krabby the Crab. Og ødelagt noget nu. Nej, men det... Det siger dumt Torben i hvert fald. Bang! Op! Hvad er det for? Jamen, det er federe at samle. Det giver et godt teamwork. Hvad med Ole? Kan han ikke bruge boremaskinen? Nej, jeg ringer altid efter min mor. Godt råd, når man samler dem, det er, at man ved, hvornår de er spændt hårdt nok til. Det er, når man ikke kan Nej, de her. skiver her. Godt råd, når man samler dem, det er, at for man ved, hvornår de er spændt hårdt nok til, det er, at når man ikke kan dreje de her skiver her. Så de her, de kan ikke drejes, og de kommer næsten ned lige at få bid ind i skummet. Undtaget de bevægelige dele. Der skal der være lidt mere løst, sådan at man kan bevæge tingene. Ellers er det rigtigt, hvad Torben siger. Hvad tog det? 30 sekunder? 2 minutter? Den er simpelthen samlet på forhånd, den her. Ja, det vil komme. Så hvis man har arbejdet lige så hurtigt som muligt, Ja. så har jeg nok købt den her. 2 fede nyheder. Krabby the Crab og Lolo the Lobster. De giver liv i børnebassingerne. Vi siger farvel og tak.